der er sådan en sjov stribe gennem de, du ved, en menneske, der kommer ind. Ja, nej, der er en patient, der kommer ind. Jeg har gået til amatørgynækolog i en periode. Jeg er ikke helt, det er ikke helt så meget tjek på det som en rigtig, du ved, ligesom amatørarkæolog, ikke? Ja, findes det. Det der, man siger, ja, det er han er amatørarkæolog. Det er faktisk noget, man siger. Ja, jeg siger det tit. Ja, så siger jeg der en af, jeg ser og, John, og, John, og Jonas mand, han er amatørgynækolog. Ja, men du har også lavet tegningen. Jeg ved ikke, om den har den der store pil, men altså... Jeg skriver lige ned her. Ja, amatørarkæolog, mener du, er noget, man støder på rigtig meget.